Filmer stadig? Ja, filmer der. Når den er grøn, så filmer den. Ja, den er grøn, den filmer. Hvad skal den? Hallo! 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 Hvad skal vi så? Lad os filme min roterende blink. Kan man se det? Lad os så se det. Skal jeg trykke på hvad? Hey! Hvad? Hører der lyd på? Er der... Vi bliver filmet! Line up! Ej, så nu vi ser det hele, så ligner vi simpelthen nogen. Helt ude af alle sammen. Så er der filmning, LM! Du bliver filmet! Smil! Jamen så smil da! Hvad er det hele banden? Ja, de skal med derhen, det så. Smil så hårdt. Vi har noget billeder, der er også noget. Ikke det der kæde, der ligger noget ordentligt derovre. Hæder det. Vi har brugt det her, når jeg kæft. Nej, man havde jo fandme kvik den her, for den her øvelse, hva'? Ja, det er ikke så præcis. Gå med, gå med. Ej. 9-0. Åh. Nå, men vi er bare gået i gang, er det ikke med? Vi må igennem det, om vi vil eller ej. Vi er ikke meget for at spise det lort, men det er der er noget med burgers her. Nej, der er ikke birkes her. Vi skal have det med birkes. Reimer, du skal have det her lukkbrød. Så har vi lidt med birkes ud. Nej, vi kan bare få posen ud. Birkes her også, bare snydt. Jamen, der er birkes i det også. Ja, lad os lige på lidt brød der. Ja. Ikke mere for store. Det er hjemme jorden. Nej, hallo, hurtigt. Jamen, det får først. Folk vil hente deres morgenmad. Hvor nu over der i stedet for at gå så langt udenom, ikke? Vi skal snart grundstilles. Jeg skal bruge den her kost. Ja, så skal du lige filme, folks. Udover der. Sikker på, at der ikke skal være 7 væk mærker. Det er godt. Hvor er det, når jeg er nu er hjemme også ned til det. Fæhuder. Wow! Det er pis! Der er lidt dybere nogle steder end der andre. Så vi på den måde. De kommer nu! Hvem har været her? Så smil, for nu rekorder vi. Jeg tror, det er første og anden, der mangler. Vi ligger lige over. Jeg er anden. Hvad? Nej, det er ikke noget ordentligt. Vi skal godt lige have lidt af vores sigas her. Dag. Hvor holder du hjemme? Filmer du nu? Det gør jeg da! Du har aldrig set sådan en film før, at du skal køre langsomt. Hold nu kæft, ikke? Hvor fanden holder de her? Vi er lige så stille, at jeg løber efter dig bag jer. Nå. Kan jeg ikke have to mand, der er der? Vi skal da lige meget. Hey, det er en fed film, det her. Da-da-da. Udover terrænet her, der er det her bræk sig over. Hvad stopper jeg så, folks? Det kan sgu da ikke tro, hvad for helvede. Fugt? Ja. Hvordan stopper jeg det lort her? Jeg tror ikke på den røde igen. Okay.
Hvad en anden fugtskiver. 32,50, højdestilling 212, to kommando i læske. 32,50, 212, to kommando i læske. Mike, Daniel 04, 32,54, højdestilling 227, to kommando i læske. 32,54, 227, skift. Mike, Daniel 05, 32,13, højdestilling 220, to kommando i læske.
Jeg sætter det her.
Hvad er det?
Hej, er sikker? Ja, jeg er sikker. Ja, hold dig! Jeg ser på filmen der. Optag lige hans brosseri. Det er dyr! Ja, ja, nu filmer han! Musikvideoer, det her. Vi har ikke med det.
Ja. Der kommer en masse billeder med af kanonen, hvor der ikke er nogen mennesker på. De går hver gang, jeg skal til at filme dem. Ja, er det? Vind om. Hold lige. Vind den om. Skal jeg hurtigt presse på Så der er åndssvagt billeder af Jens Peter Elund, der farer rundt med et viskesangsled. Christiansen, du er også med. Stor emnæde. Kom nu. Der er 6-7'er på. Hov, hov, der skal mere end en klud på. Du skal ikke tage for højt rammer, at det hele kommer med. Ja, vi er klar. Hold fingrene på min myggestik. Jeg er ikke til at røre det. Kan du stoppe? Og nu. Hallo. Der er hallo. Hallo. Nu. Det bliver lidt for livagtigt, det her. Så skal man slutte af på den rigtige måde. Nej, det kunne jeg ikke. Det ville ellers været godt. Fang mor. Hey! Hey! Hør slot! Hallo! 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 Pak sammen. Pak sammen. Cut! Er i gang? Det er fedt at filme. Det er fedt at filme. Og så er det cut. Censur. Hey, film det nu fra retssalen. Ja. Så er det sådan en stormer i hvert fald. Ingen udtalelser. Ingen kommentarer. Egon på video. Ja, her har vi så Allan Egon. Skudtidens bedste mand. Og Holm fra anden kanon. Ja. Og Dahl har vi. Og så har vi Lauritsen. Ja, godt Lauritsen, sig noget. Sådan. Og Rasmussen, han skal i fængsel. Så er der KJ. Nej, han hører ikke til her. Ho, ho. Lauritsen, hold den væk. Nej, nej, det er ikke skægt. Det var ikke mig, der sendte de røde has. Og nu skal vi så se noget betonligt ud til scenen. Her er det der. 105 kilo dødvægt. Har vi dødvægt der? Hvem har vi her? Jørgensen? Nu bliver det filmet, Jørgensen.
Han er fra Bornholm. Menneske. Er der fjerde ikke? Er der lydvåg? Hallo, er vi på nu? Kom så! Fra midten, gå hest! Åh, krav! Ja! Kom og film vores popcorn! Jeg kan lige prøve at stoppe. Hallo! Ja, så gør der et eller andet, mand! Jeg står og filmer dig! Gør sgu da! Har du taget igen? Jeg troede bare, du stod og kiggede. Jeg troede bare, du filmede. Jeg står og filmede. Jeg troede bare, du stod og kiggede. Nej, jeg filmer ikke noget. Jo, du gør det så. Hvad er det? Ja. Du må også få lov til at blive ubomme. Og her ser vi så anden kanons KK. Prøv lige at slukke det der. Hola. Det er altså ikke rigtigt. Sæt lidt på dem. Vi kigger lige der, der bliver tænkt her. Vi er radio. Det er rimelig dumt, hvis du har trykket den her film. Den er tæt, når den lige så godt, så skulle den filmes ind. Det gør den også noget. Nu er filmen den! Okay, så er det på det her vej. Så skal du ikke spætte dig. Hallo! Hvorfor? Du er garanteret at se vinst i baggrunden. Nej, nej. Der er ikke mere. Jens! Det er billedet ved ryst. Er der lyd på, jo? Er der lyd på? Kan du høre meget bløde hele tiden? Hvem skal jeg filme? Så er der bare et lykke der. Jeg flyver jul. Lige hver en gang. Tænder sig ret. Jul! Du er grim! Knudsen fra Satan, han går derude, han er ikke ud til. Jo, Niels! Det er herovre, vi er. Øj! Øj! Prøv at indkå en eller anden. Ja, så er det helt stille. Det går godt. Zoom ind på ham. Kan den jo ikke, vel? Så vil jeg så godt sætte nej.
Hvad synes I så om vagt? Kan vi få at smile? Det er lort. Hvad er det, Lars og Jens? Det går du med. Det ved jeg ikke. Hvor er højt med det? Så er Lars og Jens. Så nu begynder han igen. Nej, Lars og Jens. Hvad? Lars og Jens. Hvad var det? Det var bare slot som rollepistol. Hvad er det, du sluppet? Ja, jeg sagde det. Det er han ikke. Ja. Der bliver nogle klip i den film der. Det er sgu da lige meget. Ja. Det er ligesom de her pæftepændingsfilm. Hvad er det, der er i gang? Hvad er det, der er video, du skal bruge til det der? Hvorfor sætter du fingre på det? Så. Gør det, ja. Nå, det gør. Nej, nej. Det sigter du, du ser. Hva? Jamen, jeg kan godt se. Det er heroppe, der sætter jeg fingeren på mig selv. Hvis jeg sætter fingeren her, så sætter jeg den for.
Så der går man grænsen. Jeg overhovedet ikke. Det er ikke sjovt den her dag. Det er altså ikke sjovt. Ilem, han er smart, han sidder inde. Han er tør. Han er så ufæs, han er sådan død i hånden. Vi skal finde ud af, at der er to forskellige vinkelige. Test. Kom. Kom nu. Du her i hvert fald. Det er så 43. Marsker. Hvor øl vi skal? Der er øl bare. Kom nu, flere brandover i sæt. Ja, ja da. Kan du gribe det til? Ja, der er et til det. Rejst. Hvad har du taget dem her ud nu? Det er det, jeg Den ene finger var det. Hva? Jeg får rust på. Giv dem derinde. Giv dem derinde. Nej, bare den der. Kommer lige så stille på derovre. Det er skoene, der skal også lige med her. Ja, smil så. Sig hej mor. Hej mor. Kom nu op!
Og jeg kigger på den her. Så drej ind. Så er
igen. Tak skal du. Nej, der var ikke dybt hul. Der var der ikke dybt. Du har stadig tørre tasker, så var der ikke dybt. Meget lort på dig. Lige snige. Ej, lad mig bare fire på det lige at rette mig. Stor fed. Michael Vold. Jeg er elitesoldat her i første. Og uelementeret pokli. Det skider vi på. Heller har vi røde. Røde perker. Over i bilen, der sidder den fede skildpadde og glor dumt. Han er kraftedet med et svin. Ja. Her har vi så de to fedeste mennesker i hele batteriet. De er kraftedet med fede, mand. Fede Bornholmer. Fede, vis os dit mave. Åh, det er nok et af de grimme billeder, det der. Det er fair. Nej, prøv at høre. Hvad er det, far? Hvad er det, far? Det er skidt i værter. Eli, sluk! Sådan, jeg flimmer det. Ja, ja, det er fars bil. Ja, det var også skidt godt billede, det fik det. Her er så KS i en ordentlig. 10 sekunder, kom! 4, 3, 2, 1, 3! Nej! Nej!
Ligesom ved deres tid. Hvad er det?
se dig smile, Vøj. Hvad? Lad os se dig smile. Ja. Vi får hævet og dybt her, mand. Der er ikke smadret. Situationen? Ja, jeg synes det egentlig, den er lidt grotesk, men det er alligevel dejligt, at det er den sidste granat, vi skal sætte før af. Jeg er nu håbet på, at ham skal øse klar. Thank you.
holde op, og så bare presse den øverste helt frem til to gange.
Det er Søren. Hvad er det klart? 34. Nej, der er 50 i hvert. Okay. Det er tæt på. Okay, jeg går selv. Fugt, så er det i værste. Prøv at få græsmarker. Så man ender hver gang solen og begynder at rette på, mens jordbæsset. Jeg ved meget helt, at jordbæren giver ham igen, altså. Det er da langt. Han kommer ind og siger, hvad er lysdisciplin? Nu er vi på. Ja. Wow. Det er jo ret, mand. Hvor er det? Nej, det var ikke længe.
Det er bare godt. Det er ikke sammen med de arme der. Ja, skål. Skål. Hey, der er min gode ven. Martin Mapai. Løbe. Du siger, jeg har langt hår. Det er sen tryllekunst. Lav med det kamera. Er der dit? Ja, filmer der ikke de fingre der, og så kommer til at se med. Ej, der er Benzel. Du må hellere komme væk. Hvad så, Reimer, dit lille sving? Ja, det her det er den bedste kanon, der er i hele batteriet. Jo. Jo. Det er mit køl. Det er fandme flot. Ja. Ok. Hold kæft, hvor er du grim, mand. Træk af, piger. Hold nu væk, pige. Hvad? Pik næse! Hallo? Olin!
Kaserne.
Hjem for en øvelse i Oslo, så du med over det, ikke? Er du færdig? Hallo. Hvad? Goddag. Det er fra TV-avisen. Hvad synes de om forsvaret? Goddag, det er fra TV-avisen. Hvad synes de om forsvaret? Forsvaret. Hvad siger de? Hvad var det, du sagde? Forsvaret. Er det noget at sige om NK? Nej, ikke noget. Jamen, vi kan sætte en streg over deres ansigt, Lauritsen. Det er ikke noget problem. Og her har vi så to, der godt vil filmes med ryggen til, når de udtaler sig om forsvaret. Nej, det vil ikke alligevel. Hvad synes de om NK? Niels Knudsen? Ja. Ja, han er flink nok, når han giver bajer. Hvad med dem? Her har vi så en anonym seer. Han hedder Fogh. Hvad synes de om forsvaret? Vi beskytter hans anonymitet med en prik over hans ansigt. Sådan. Jeg vil ikke. Fang lige vent, så du smider dem i gang. Hvorfor? Bare for at få det på video. Ja, det er godt, hvor der er lidt ud. Nej, de siger, der er masser på. Jeg tror bare, jeg går rundt og filmer, for det er ingen verdens nytte. Hvad synes de om NK? NK? Hvad er det så? Ja. Nå, Dale. Hvad synes de om NK? Hvad med dem krav? Hva? Siger de det til NK? Nå. Nå. Nissen, hvad synes de så om NK?
Nej. Er du sikker på det? Ja. Vil de gensætte lidt højere? Hvis han er en fin fyr. Ja. Hansen, hvad synes du om NK? Hvad med dem, Juel? Hvad? Ja, han er også dum, så. Det er nok et grimt billede, det der. Hvad med dig, Bus? Hvad synes du om BC? Hvad med NK? Hvad med NK? Hvad med NK? Du er 14 dage tilbage, mand. Kom nu med din mening. Hvad synes jeg om Svendsen? Ja, jeg synes Svendsen er en larve. Svendsen, hvad synes du så om NK? Han er rappling. Nå. Hvor spørger du Nissen, han står der? Ja, spørger dig. Ja, ja. Spørger du, hvad jeg synes om Nissen? Ja. Spørg. Hvordan er Nissen? Hallo. Han har slukket for den. Ja, han har slukket for så er den bedste kanone i første batteri. Med den dygtigste K1'er på. Jeg ved, der stoppede optagelserne et kort øjeblik her. Jensen,